med jer er at lave en lille hyggelig position, der hedder cocoon. Den er fra vores dobbeltfødder, og så den starter vi med. Så i samme snor, tag benet ud til siden, bukker knæet rundt, roterer foden rundt om, flexer, griber fat ved jeres skinneben, trækker op, over foden og under foden. Og så har vi vores fodlås. Herfra, så bevæger jeg sikkesnorene og træder op i fodlås. Så vender jeg mig til det snor, der bærer sig sådan en helt, tager jeg op på bunden. Herfra, så vil jeg gerne prøve at vende, altså tage min sikkesnor ud, så jeg laver sådan en stor, lille sikkesnor bagfra. Så jeg nu sådan ind i det, og så kan jeg stille og roligt komme ned og sidde her. Og for den her position, der kan jeg bare sidde hyggeligt. Jeg har mulighed for at tage min forreste sikkesnor, hvor den også, hvis jeg godt kan tænke på det, og sidde her og gemme mig en lille smule. Når man skal ud af det, skal jeg stille jer op, så vi kommer ud på den rigtige side af sikkesnoren. Spænd op. Ned på gulvet. Hælen på gulvet. Og komme ud af snoren.